Pokker bliver det af. Det er alt for sent på den. Det er ikke noget nyt. Jo, det er noget nyt. Soldaterkammerater på efterårsmanøvre. Den sidste nye film i den populære serie. De ser lidt civile ud, men det skal jeg snart få pillet af dem. De herrer har måske glemt, hvordan man opfører sig som soldater. Ja. Så skal jeg lære dem det! Ret ind til højre! Op med hovederne! Stræk klovene! Træk maven ind! Gudskelov. Jeg vidste det. Så er vi hjemme igen. Livgarden i Galla. Er det et flot syn? Men mine drenge tager sig nu heller ikke dårligt ud. Åh, broder, lad os høre den himmelske musik. Et festfyrværkeri. En humørperle for hele familien. Nerver? Du taler ud om det. Pas nu på, at du ikke får våde fødder. Kom så, 12! Se at få lidt fart på, vi har travlt. Nå, kom så. Jamen, har vi ikke tid til... Jeg mener, kan vi ikke blive her lidt? Nej, vi må vente til filmen kommer. Ud til venstre. På gensyn til soldaterkammerater på efterårsmanøvre.